Øverst til venstre i brugerfladen, der finder du værktøjslinjen, der hedder hurtig adgang. Hurtig adgang, der har du mulighed for at tilføje din egen favoritkommando, og de kommandoer, som du bruger oftest eller dagligt. Værktøjslinjen er i forvejen født med tre kommandoer. Den er født med gem og fortryd, annuller fortryd. Men du kan tilføje din egen kommando, og det kan du gøre på to forskellige måder. Den ene måde, det er ved først at finde kommandoen på båndet. For eksempel, jeg indsætter tit tabeller i Word, og jeg ved, den ligger under fanen indsæt, og så har jeg kommandoen herover. I stedet for at klikke på den almindelige med venstreklik, så højreklikker jeg på kommandoen, og så vælger jeg føj til værktøjslinjen hurtig adgang. Og så har jeg så kommandoen indsat tabeller herop. Så lige meget hvilken fane jeg befinder mig på, så har jeg hele tiden hurtig adgang til at indsætte en tabel. Så på den måde så sparer jeg for det første en masse klik, og i sidste ende også noget tid på det her. Den anden måde, man kan tilføje kommandoer til værktøjslinjen hurtig adgang på, det er, at der er en lille bitte knap til højre for værktøjslinjen, den lille pil, der hedder tilpas værktøjslinjen hurtig adgang. Når jeg klikker på den, så kan jeg vælge flere kommandoer, og så kommer jeg ind i dialogboksen, der hedder Word-indstillinger. I den venstre kolonne her, der har jeg alle de kommandoer, der findes i Word, og de er sådan kategoriseret. Så heroppe i toppen starter man med at vælge, hvilken kategori ligger den kommando, jeg nu skal finde. For eksempel, hvis det er noget med filhåndtering at gøre, sådan noget med luk, eller gem som, eller udskriv, jamen, så vil jeg vælge fanen filer. Og så herinde, der kan jeg for eksempel gå ind og sige, at jeg har brug for kommandoen gem som, vælger den, og så klikker jeg på tilføj. Og det kan være, at jeg har brug for at lukke en fil, så klikker jeg, vælger den og klikker på tilføj. Og til sidst kunne jeg også tænke mig måske noget med at udgive som PDF. Vælger den og klikker tilføj. Så over i højre side, der kan jeg simpelthen se de kommandoer, som jeg får tilføjet til værktøjslinjen hurtig adgang. Og når jeg klikker OK, så kan vi se op til venstre, der har jeg nu mine favoritter. Så der har jeg mulighed for, som jeg havde før, indsætte en tabel. Jeg har mulighed for at gemme som, jeg har mulighed for at lukke dokument, og jeg har mulighed for at oprette en PDF. Så det er altså en måde, man kan spare lidt klik og spare lidt tid ved at samle sine favoritter her. Og den her facilitet, det er ikke kun i Word, den virker. Den virker også i resten af Office-pakken. For eksempel i Excel. Hvis jeg nu i Excel ønsker kommandoen autosum tilføjet til min værktøjslinje, jamen så kan jeg finde kommandoen, højreklik på den og vælge føj til værktøjslinje hurtig adgang. Eller i Outlook ønsker jeg for eksempel kommandoen ny mail tilføjet, højreklikker på kommandoen ny mail og vælger føj til værktøjslinje hurtig adgang. Så på den måde så kan du altså spare som sagt en masse klik og en masse tid ved at tilføje dine favoritter du bruger oftest eller dagligt.